Det bliver vildt. Det bliver fantastisk. Giro d'Italia. Verdens hårdeste cykelløb begynder i Danmark. Og så venter Italien. Når du rammer 1700 meter, så er det så modbydeligt et syn, der venter. Det er noget af det værste. Glæd dig til 3.500 brutale kilometer i Giro d'Italia. Og det så kommer til Danmark, det er jo helt unikt. Fra lørdag 15.30 på TV2.